Hej YouTube, og velkommen til endnu en video af MNNG 1984. Som I kan se, så har jeg været i æblehuset igen, inde på Strøget. Og det skyldes, at hvis I har set nogle af de andre videoer, jeg har lagt ud, så skyldes det, at jeg har købt den nye iPad, også kaldet iPad 3. Og til den, der havde jeg så glemt at købe et must, og det er selvfølgelig en case eller en cover til min iPad, og den har jeg så været ude at købe i dag. Og den jeg har købt, jeg vil starte med at sige, at der har været rigtig mange at vælge mellem. Det synes jeg, og jeg har søgt på nettet i x antal dage nu for at finde den bedste, og jeg var i tvivl om det skulle være en slim, eller om det bare skulle være en ganske almindelig tekstil, stof cover, eller om det skulle være læder. Jeg besluttede mig faktisk for, at det skulle være læder. Men problemet med læder, det er, at der er stor forskel på, om det var en læder cover, eller om det skulle være tekstil. Problemet med læder, det var, at den havde ikke så mange funktioner i forhold til stof, eller kunststillet læder. Og det vil jeg så komme ind på her lige om lidt, hvad jeg mener med det. Men den jeg har købt, det er i hvert fald mærket InCase, som skulle være rimelig kendt for god kvalitet. InCase. Og som I kan se, så har jeg givet 400 kroner for den. Og det er den nye iPad. Og den hedder faktisk Book Jacket Select. Og det skulle være rimelig god kvalitet. Og det er desværre ikke læder, selvom det er det jeg håber på, men sådan er det. Så jeg synes vi lige skulle pakke den ud, og så lad os se på den, hvordan den fungerer til den nye iPad. Den skulle både virke til 2'eren og den nye. Umiddelbart så vil jeg sige, at man kan sgu godt mærke, at det er kvalitet det her. Og som I kan se, det har deres logo stående her. InCase, kan I se det der? InCase. Og hvis vi åbner den, så kan I se, at det er en case, det er altså et cover, der kan bruges som en stander. Det vil sige, den kan, hvis man nu bruger den til film eller andet, så kan man sætte den i 3 forskellige vinkler her. Jeg ved ikke om I kan se de riller der. Det bliver brugt til at man kan sætte iPad'en i de forskellige vinkler eller hældninger, visningsfunktioner her. Og det synes jeg skulle være smart nok, især hvis man nu sidder på, ja, det ved jeg ikke, på seng og crasher og ligger ned med maven nedad, og man skal til at se en film eller lege lidt med iPad'en, så er det sgu fint nok at kunne sætte i de forskellige vinkler. Eller hvis man sidder ombord på et fly og skal bruge det lille bord man har foran sig, der er integreret i sædet foran sig, så er det også fint at selv kunne vælge de forskellige hældninger her. Men igen, udenbart så vil jeg sige, at det er rigtig pænt. Igen, man kan godt mærke, at det er kvalitet. Jeg tror faktisk, det her det er limet på. Jeg mener, jeg kan se noget lim rundt omkring her. Men det burde ikke gøre det helt store. Og så jeg skal prøve, så vi kan få det her ud. Den er der. Også lige væk. Og som I kan se, der er også blevet gjort plads til knappen hernede, til home-knappen. Den er fri. Og så, til kameraet heroppe. Hvilket er meget fint. Og jeg kan lige starte med at tage min iPad frem. Den har vi her, den nye iPad. Skal lige se her, den skal ind den vej her. Så der vil bare sætte den ind. Således. Og som I kan se, der er en lille folder her, en lille klap. Og det er faktisk til iPad'en, til rundt om iPad'en her, så den ikke ryger ud, når man stiller den i de forskellige indstillinger her. Så den ikke glider ud. Og der sidder noget velcro på her. Jeg ved ikke om I kan se det. Der sidder noget velcro her, som går om bag i iPad'en og tager fat.
Det er sgu meget smart. Så lortet ikke glider ud. Gør vi lige. Sådan der. Super. Det var godt. Sådan der. Jeg tror faktisk, den er ved at være der. Og der er også blevet gjort plads til, som sagt, til home-knappen her. Home-knappen hernede. Kameraet her. Jeg ved ikke, om vi der. Og til tænd og sluk heroppe. Og til høretelefoner her. Plug ind her. Og så er der, volumenfunktion her. Der kan man også komme til. Og lydløs deaktivere knappen sidder der også. Og anden sidst, men ikke mindst, laderen hertil. Det jeg synes der er lidt et minus, hvis man kan kalde det er, som I ved, så sidder højtalerne, de sidder om bagved iPad'en hertil. Der kunne man godt bagved her have lavet nogle huller, som jeg også har set på de andre cases, til bedre lyd, så lyden bedre kan komme ud. Det er der ikke på den her, så jeg ved ikke, hvordan lyden kommer til at lyde. Det er faktisk det eneste minus, jeg har til den. Ellers så synes jeg faktisk, det ser fint nok ud. Igen, god kvalitet. Ingen tvivl om det. Og som I kan se her, så følger det med strop. Det er altså ikke med magnetlås. Det er ganske almindelig strop. Og det synes jeg egentlig også er lidt ærgerligt. Det gør ikke noget, men det er bare lidt ærgerligt. Jeg har faktisk håbet på, at det var magnet. Det vidste jeg så godt, at det ikke var. Men det havde jeg i hvert fald håbet på, at det var. Men hvis jeg skulle være 100% ærlig, så har jeg mere tillid til en strop, end jeg har til magnet. En magnet kan sagtens åbnes, hvis du holder den i hånden eller den anden. Hvor stroppen, den er mere, jeg vil sige 99,9% mere sikker end en magnet. Så den bliver altså lukket med en strop og ikke en magnet. Jeg ved ikke, om I bemærker det. Det vidste jeg faktisk ikke. Jeg tror faktisk, jeg læste på den et eller andet tidspunkt. Der står noget her med Magnetic Cover Wakes and Sleeps the iPad. Det betyder, at som I kan se nu er den jo pakket væk. Hvis jeg så åbner for coveret, så skulle iPad'en gerne blive tændt. Og det gør den også. Og når så lukker den, så lukker den. Så slukker den. Der kunne man høre det. Der skulle man bare lige have et klap. Åben. Og luk. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Klik, siger den så lige til sidst, efter man har lukket låget. Så det synes det skulle da meget fint. Og der kæft, det er da utroligt. Hver eneste gang jeg laver nogle videoer, så får sms'er. Det tror jeg faktisk, jeg har fået med hver eneste video, jeg har lavet til YouTube. Det er da utroligt. Og det er ikke planlagt, bare roligt. Der er mange, der gerne vil have fat i mig. Sådan er det. Det er også fint nok. Overall, udmærket cover, synes jeg selv. Igen, i de forskellige funktioner her. Der er den her. Og så er der en her. Og en her. Fra siden. Sådan der. 1, 2 og 3. Og det er sgu fint nok. Og man kan se sådan set også, den burde faktisk hedde 4, fordi man kan også lægge noget. Jeg mener også, det står der vel også. Ja, det gør der også her på æsken. Hernede her. Den kan også lægges, ikke helt flat, men som I kan se, den hælder lidt her. Og den er egentlig også god til en liggende, eller hvis du sidder på en stol og bruger den på bordet. Så det er sgu også fint nok. Så jeg vil sige, at det er et udmærket cover. Og 400 kroner, det er ikke så meget, synes jeg. Jeg synes bare, det er ærgerligt, at man ikke kan få den i læder. Men sådan er det. Så den kan i hvert fald helt klart anbefales, den her. Hvis man går rundt med en iPad, undskyld. Og det er lige meget, om det er 2'eren eller 3'eren. Så kan den helt klart anbefales, den her. Ingen tvivl om det. Den skal jeg nok blive glad for. Men tak fordi I gad at kigge med. Og hvis det lyster, så må I meget gerne subscribe. I må meget gerne skrive en kommentar. I må meget gerne like. Og I må også meget gerne
Hvad hedder det? Det var da utroligt. Og I må også meget gerne komme med nogle kommentarer angående noget, hvordan og hvorledes. Hvis I godt kunne tænke at se en video om et eller andet bestemt bare, så sig endelig til. Så skal jeg prøve at se, om man kan købe det, og så lave en unboxing og en eventuel review af den. Som jeg også har set i nogle af mine tidligere videoer, så har jeg også lavet nogle giveaway gaver. Og nu, jeg vil ikke løfte sløret for, hvilken giveaway jeg har til næste gang. Men jeg vil sige, at den er ikke lige så dyr som den første giveaway, fordi det har jeg simpelthen ikke... hvad kan man sige? Det har jeg egentlig ikke pengene til. Jeg kan ikke købe noget, der er dyrt, og så give det væk. Det er rent. Så det er sund fornuft. Men igen, jo flere der abonnerer, jo flere der kigger, jo flere der liker, jo flere der subscriber, så jeg vil lave flere videoer, og jeg vil lave flere giveaways. Så det er sådan set det. Så jeg håber, I vil støtte mig derude, og så lad os se på det. Og hvis jeg har nogle spørgsmål angående mig som person, så er I også meget velkommen til at stille dem. Så hold jer ikke tilbage. Men tak fordi I gad at kigge med, og ses next time. Tak for det.